I griner alle af Danmark for kun at bede om 30 forstærkninger fra Europa. Nu har endnu et land sendt forstærkninger for at støtte Danmark. Det er min nordiske bror, Finland. 2 personer blev sendt. Sverige er også her. 3 personer blev sendt. Norge er også her. 2 personer blev sendt. I alt 7 personer, så nu har Europa sendt i alt 37 tropper til mit Danmark-Grønland. Not even as many as in a single classroom at a school in the United States. Don't waste time. You might as well come at me together. I still have to deal with South American oil. Undervurder ikke disse nationale hjælpetropper. En af dem var en person, der forårsagede lidelser for en gang stormagt. Jeg har nu 2 finske soldater. Hvis det amerikanske militær tør komme, bliver de nødt til at ofre mere end 1000 soldater. Og undervurderer ikke det faktum, at Storbritannien kun sendte 1 person. Han var en britisk efterretningsagent. Isn't that 007? Isn't he already dead? Nej, det er Rowan Atkinsons 007. Вам следует попытаться привлечь итальянское потребление. Где бы ни находилась Италия, победит та сторона.